Hallo. Og det er Jeanette. Og Mark, han er fra Metal of the Day. Yes, sir. Og Claus, han er... Claus er fra HeavyMetal.dk. Og så er der os. Så er der os. Og vi er Metal-sirenerne. Vi skal ud og dyste mod vores tradition, tro. Med Mark. Halløj. Fra Metal of the Day. Og Lundsang. Det er mig, der er Anders. Og HeavyMetal.dk sammen med Nikolaj. Okay, er det sådan en solbrilletid simpelthen? Vi skal jo gøre det, som er solbriller på. Okay, jeg skal lige hente mine solbriller, hører jeg. Ja. Nu har jeg hentet mine solbriller. Nej, skal I alle sammen have solbriller på? Hvad var? Vi skal alle sammen have solbriller på, og nu skal vi dyste. I smerte. Og i vikinge-ting. I hvad hedder det der område? Asgård? Asgård. Og smerteland. Sidste år, der vandt vi over i bordfodbold. Ja, ja, men vi smadrede jer i hammerkast. Men vi smadrede også i noget andet, men det kan være, vi har en... I noget andet. Vi er bedre til smerte, end de er. Det må vi se på. Ja. Varme bryster. Varme bryster. Vi prøver at gå derhen af. Op, men noget af det, som man bruger i klinikken, når man skal teste, hvordan folk ligesom kan mærke ting, om de er, om de har udviklet kroniske smerter, om de reagerer normalt på smerte. Så den her test, vi bruger her, det er en isvandstest. Så det vi skal, det er, at vi arbejder med den her skala, hvor man går fra 0 til 10. 0 er ingen smerter overhovedet. 10 er det værste tænkelige, I overhovedet kan forestille jer, at man kan blive udsat for. Er I klar? 3, 2, 1, nu! Det man kan sige, det er, at du spørger, at okay, jeg har armbånd på. Hvis vi havde gjort det i laboratoriet, det her, jamen, så ville vi have fjernet ringe, vi ville have fjernet armbånd, vi ville have sikret, at rumtemperaturen var nogenlunde den samme, og folk havde været der et stykke tid, så vi gør det under kontrolleret forhold. Der ligger et håndklæde under der. Hvor er du på skalaen? Jamen, jeg nærmer mig de 5. Der sker også tit, når man måler smerte, sker der tit en macho-effekt, ikke? At hvis mændene kan se hinanden, så gør det lige pludselig ikke helt så ondt. Ja, nu er jeg nede på 2. Jamen, altså, jeg har ikke tænkt mig at spille held. Altså, det er hvis det er skadeligt. Altså, Mark, du kan jo ikke bruge den hånd, du er fotograf. Det er ikke den, der klikker. Altså, jeg er på 2. Min hånd, den varmer sig selv lige nu. Ja, lige præcis. Vi tæller ned lige om lidt til 2 minutter. Ja. Det spænder ret, men det er omkring 5, 4, 3, 2, 1, og så skal hånden op. Vi har en cut off på 2 minutter. Det gjorde sygt ondt med det samme nærmest. Altså jeg vil sige, lige når man kommer ned, så tænker man, okay. Men efter et stykke tid, så begyndte min hånd bare at varme sig selv. Rent biologisk er man forskellig. Det kan sagtens være, at dine maver, som mærker kulde, er mere sensitiv, end han er. Ja. Bare sandsynligt. Ja. Ud fra det her i hvert fald. Det kan også være, at hans system er bedre til at udløse de her opioid-lignende stoffer, som gør, at han ikke mærker smerten så meget efter et stykke tid, end din krop er. Simpelthen. Det kan også være, at han bare spiller lidt sejt. Der er mange muligheder. Jeg tror, det er det. Nu skal vi i stødet. Ja, kan man få målt sin smertetærskel med elektriske impulser. Og det du gør, det er, at du trykker de 2 knapper inden, og skiller om at holde den. Og så stiger den lige så stille i intensitet, så gør det mere og mere ondt. Og så skal du se, hvor længe du kan holde ud. Er du klar? Nej. Nej. Jeg er klar. Du er klar. Når fem hus børn lavede den gamle verden. Hvordan føles det, Nikolaj? Ja, ja. Nikolaj, hvordan føles det? Den smuttede. Jeg tror ikke, tog i orden nok. Hvordan føles det? Nej, jeg passer lige på den. Hvordan det føles? Ja. Lidt ligesom Metal of the Days anmeldelser.
Au, au, au. Hvad sagde du? 64 var du på? Ja, 64 var det højeste på mig. Og den rekorden er 99, så stopper den selv. Ja, ja. Jamen, det kommer ikke til at ske. Nej. Altså herude fra rekorden? Ja, ja. Den stopper vi 99. Det er fordi, det er som om fingeren bliver skubbet væk. Ja, ja. Og det er vel egentlig sådan meget sådan... Det, det skal de jo, det er jo når bare... det ikke er rart, ikke? Præcis. Nej, det kan jeg ikke, det der. Nej. Kan du ikke finde ud af det? Jo, det kan jeg godt, men jeg fik, det er jo... Hvad er ikke? Du skal ikke engang mere, skulle du ikke? 34. 34? Jamen, det er ikke meget over mit. Jeg fik da 22. Ja, ja. Nå. Nikolaj, det er 30 under mig. Ja, du skal prøve med venstre, så kan vi få aflyst den myte. Min der var 34 på højre, og jeg er højre håndet. Vil du lige prøve den sidste gang? Nej, må jeg prøve med den anden hånd? Ja, det må du gerne. Er der forskel på, om det er højre eller venstre hånd? Det er det, vi er ved at finde ud af. Jeg vil ikke tro det, men det du vil jo overtage, så du skal have lov til at prøve. Du ikke med den anden. Jeg kan godt mærke, at det bliver en lang kamp, det her, fordi folk vil prøve igen hele tiden. Du har ikke engang prøvet nu. Jeg har ikke prøvet nu. Det bliver intenst. Ja, det er det bedste til sidst. Skal vi ikke lige lade Lundtang prøve? Nej, nej. Lundtang har ikke prøvet. Jo, men jeg skal lige. Nikolaj, Lundtang prøver først, så prøver du bagefter. Du prøver lige. Ja, det er så mig, der er Lundtang. Nej, hvor klamt! Hvad? Sekunder. Jeg synes, det klarer det godt. Er det kilder? Alle de rigtige steder. 6 sekunder. Alle de rigtige steder. Ej, jeg vil gerne prøve igen. Okay, jeg kan godt gøre det bedre. Okay, ja, nej, jeg... Lundtang er officielt taber til det her. Det er igen Mark, der har løbet med sejren. Jeg er bare mest hardcore af jer alle sammen. Simpelthen. Det kan jeg ikke gøre ved. Nu skal vi hen i Asgård. Moses Ip. Bodil. Nej, men nej. Også Bodil. Ja, Bodil. Man kan altså ikke have så mange navne. Nå, Bodil er indenunder. Bodil er den der inde i Fluffy. Bodil. Fluffy, Moses Ip, og så Bodil er indenunder. Sådan lidt en penetrerings sammenkomst her. Jeg synes, det er meget ulækkert, det står snakker. Der er ikke noget galt med Fluffy, Moses Ip. Men det kommer. Vi skal til at kaste noget, en træøkse på nogle kæmpe hoveder derovre. Det vandt Metal of Day desværre sidste år. Der er der også kortere afstand i år. Så det kan være, at vi andre kan være med jo. Ja, nu var Mark. Vi med, så det kunne jo heller ikke med sidste år. Det kunne jeg slet ikke ramme nu, hvor jeg næsten ikke skal kaste. Det kan jo ligesom være, vi vinder, ikke? Det kan jo være, at vi vinder. Ingen ved det. Men alle taler om det. Skal I starte? I får lov til at starte. Ja, vinderne starter, vinderne starter. Nej, ja, vinderne starter. Vinderne starter. Og så er det taberne, og så er de kommende vinder. Nej. Nej, vi er de kommende vinder. Jamen, så starter jeg. Og det er venstre håndskast. De står alle sammen ude på sidelinjen og holder godt øje med Jeanette. Hun kaster den, og hun rammer ikke. Nej, det var ærgerligt. Jeanette har taget en hammer mere. Hun prøver igen. Nej, den gik heller ikke. Hun tager den sidste. Nej. Det går slet ikke, det der. For satan. Nu er der en duel mellem Metal of Day og HeavyMetal.dk. Det er mig og Nikolaj, der dyster. Vi skal vinde det her.
Den gælder ikke. Den gælder. Det gør den faktisk. Den gælder. Ja, for den ramte hovedet. Den gælder. Nej, du har ikke kastet en økse i en væg. Og så bouncer den tilbage, så rammer den ud. Ja, du bliver sådan. Nej! Nej! Du ved godt, du kæmper mod en, der er viking, ikke? Åh... Oh. Siger det bare. Du får lov at være viking, så. Gay viking! Der er store forventninger til dig, Nicolaj. Okay. Kom nu, Nicolaj! Det er heavymetal.dk for fanden. Rigtig dårlig start. Hvad er det der? Prøv at lave samme trick som mig. Hvad er det der? Det der kunne være så meget bedre. Du skal jo tier me op, for fuck's sake. Du kan stadig nå, vi kan stadig nå at omlyse det. Husk på det. For i den der, det er der, der står. Hold nu kæft og kast fra helvede. Ej, sejren er min! Sejren er min! Og heavy metal. Taber. Lort! Yes! Kom an. Endnu en fucking sejr til Mark fra Metal Day. Yes. Vi står foran den sidste disciplin, som er tyre, pikke, kast, som vi også har gjort de andre år. Og heldigvis er de tørre i år, så vi ikke lugter på hænderne. Ja. Lad os håbe, at vi ikke kommer til at lugte så meget i hvert fald som sidste år. Nej. Det var rigtig ulækkert. Se, hvor der kommer der. Men nu kommer der mjød. Nej. Hold da op. Og en dejlig dame. Ja, en dejlig dame. Skjoldmøerne går rundt og serverer mjød. Hvad siger du? Skjoldmøerne går rundt og serverer mjød for publikum. Og bringer større bestillinger ud til borde og den slags. Ja. Og man kan godt betale hos os. Også hvis man... MobilePay. MobilePay. Men her en smagsprøve. Hvad er det for noget mjød, vi får? Det her det er simpelthen den rene mjød, kan man sige. Mjød er jo en vin, der er brygget på honning og vand og gær. Og så kan man bruge forskellige smagstilsætninger. Lækkert. Ja, jeg synes, det er. Nå, men skal vi prøve den sidste dyst med at kaste med tørre tyrepikke? Yes. Det kunne vi slet ikke finde ud af sidste år. Det var faktisk ikke nogen af os, der kunne. Så må vi se, når vi har fået metal.dk, om de kan finde ud af det. Skal vi så ramme kokusen? Vi skal ramme kokusen, og det gør vi nu. Håndterer en stor pik end mig. Med mig. Okay. Hey! Hold da op! Det var han så ikke alligevel. Så kom den sgu i hullet. Det var en uafgjort. Var det det? Var det Mellem og Dag, der vandt der? I Bissel og Dag, eller... Nej, I vandt sgu også den. Nej, Bissel og Dag vinder igen. Jeg tror desværre... Jeg tror desværre, at Metal & Day på en eller anden måde har vundet. Ja, Heavy Metal & Day går vandt på udseendet. Ja, og de vandt også den med kartoflerne. Jeg synes, Mark han bærer den rimelig godt for holdet her. Ja. Men vi har vundet på det gode kammeratskab og på det gode teamwork. Og nu er det jo bare sådan, at metalsirenerne vinder i hverdagen, sådan hele året rundt. Så det er jo fair nok, at de lige får lov til at få en chance en gang imellem. Hvad er de vinder i hverdagen? Det er fint nok. Det er fint nok. Fint. Vi kan tage det. Ja. Og nu, vi kan godt tage at tabe det. Det er fedt at høre. Ja. Nu skal vi... Det er godt, at de kan finde ud af at tabe. Okay, der er nogen, der skal tisse rigtig meget. Gående ud og uinere og knæ. Og nu tror jeg bare, vi siger tak for denne gang. Det var hyggeligt at lege med jer. Selv tak. Det er også hyggeligt at lege med jer. Ja, tak. Det er dejligt. Skal vi lige give hånden? Så dejligt at lege med lidt med pik. Sådan. Skide godt så gået. Ej. Jeg gider ikke, det passer. Sådan. Så godt gået. Skal vi ikke gøre det? Så gør vi det. Så. Sådan. Der er gået to i. High five. Ej. Kan man putte? Sådan. Sådan. Og Nikolaj han gik. Han gad simpelthen ikke at være venner med os. Nej, han gad ikke at holde i hånd. Nej. Så skal vi give slip? Giv slip! Adios, amigos. De klæber. De vil ikke slippe.